Velkommen til Spilekspertens optakt til UFC 300. Jeg hedder Mathias Krav, og jeg er MMA-skribent og ekspert her på Spileksperten. UFC 300 er sådan set et symbol på 31 års hårdt arbejde for Dana White, UFC's præsident, og resten af hans stab. En sport, som i starten mødte stærk politisk modstand i flere forskellige amerikanske stater, fik et ry for at være barbarisk, har nu i et årti i træk været verdens hurtigst voksende sportsgren. Alt det kulminerer lørdag aften, natten til søndag dansk tid, i det mest tætpakket og hidtil største UFC-event i historien nogensinde. Jeg er her for at tage dig igennem hovedkortet, komme med et par spiltips, og så tager vi den derfra. Hele 17 tidligere eller nuværende titelholdere er på det her fremragende kort, og ballet åbnes altså med en kamp imellem to tidligere champs. Og jeg taler ikke hovedkortet, det er altså de tidlige prelim-kampe, jeg taler om her. Første kamp ruller over skærmen midnat, og derfra så står den altså på 5-6 timers underholdning med nogle af de absolut bedste kæmpere i hele verden. UFC 300 hovedkortet har 5 kampe den her weekend. 3 af dem er titelkampe, så der er lidt at se frem til. Gardinrykkeren på hovedkortet står imellem Bo Nickel, som er 5-0, og Cody Brundage, som er 10-5. Egentlig har ingen af de her to rigtige the credentials til at være på hovedkortet, men det står rigtig, rigtig klart, at Bo Nickel er det største stjerneskud i meget, meget lang tid i UFC, og UFC vil rigtig gerne push ham fremad. Han er en af de mest dekorerede collegebrødre overhovedet, har vundet NCAA-turneringen flere gange, og er, ja, han er lidt af et fænomen, det må man sige. Det kan man også se på oddsene, at Bo Nickel, han giver lige på odds 1-0-4, og Cody Brundage giver 13 gange pengene igen. Så I kan godt se, der er noget slagtekvæg her, som Cody Brundage, han kommer til at være. Derfor er det også måske en lille smule svært at finde noget, der giver værdi i at spille på Bo Nickel. Det, som jeg ser, der måske kan være din vej til succes, det er, at Bo Nickel er 5-0. 3 af hans sejre er kommet via submission. 2 af dem er kommet via knockout. Jeg ser ikke, at Bo Nickel er bange for Cody Brundage brydning, som er Brundage klare force. Så jeg kunne godt forestille mig, at Bo Nickel, han sender hænderne afsted. Det har vi set før, det gjorde han senest, da han vandt. Så jeg går med Bo Nickel på knockout eller teknisk knockout. Anden kamp på hovedkortet er super, super interessant. Vi har den tidligere lightweight champ, brasilianske Charles Oliveira, som skal i buret mod den armenske aspirant Armen Sarukian. Oliveira, udover at være tidligere lightweight champ, er altså også indehaver af flest finishes i UFC's historie og flest post-fight bonusser. Så det betyder, at når Charles går i buret, så sker der ting, der får dit hoved til at eksplodere. Armen Sarukian derimod er en superstærk bryder, har gode hænder, power i hænderne, og han har i virkeligheden alt det, der skal til for at blive lightweight champ. Da han i sin tid gjorde sin debut som 23-årig, der var det netop imod den nuværende champ, Islam Makhachev, som han tog igennem en rigtig, rigtig tæt kamp, pressede champen. Han må dog se sig slået på dommernes scorekort, men han har kun én ting i sinde. Han vil have den rematch mod Islam, for han mener, at han kan slå ham. Måske kan han. Først og fremmest skal han lige forbi Charles. Det tror jeg også, han kommer, så derfor så går vi med den unge armener. Jeg tror, han knockouter Charles. Vi har før set Charles blive ramt, og måske ligne en, der ikke rigtig har lyst til at være inde i buret, efter han er blevet ramt. Det vil Sarukian gerne. Han har nemlig kun én ting i sinde. Han skal op og have det titelskud. Vi går med Armen Sarukian på teknisk knockout eller knockout. Så når vi altså til titelkampen nu. Den første titelkamp er som sådan ikke et rigtigt UFC-bælte, der bliver kæmpet om. Der bliver dog kæmpet om et bælte, BMF-bæltet, som står for The Baddest Motherfucker. Og det er netop to af The Baddest Motherfuckers, der skal i buret mod hinanden. Det er den tidligere lightweight interim champ, Justin The Highlight Gaethje, skal op imod Max Blessed Holloway, som i flere år sad på featherweight-tronen. Så det er altså to tidligere champs, der skal op mod hinanden her. Max er kendt for at være en af de absolut bedste bokser i UFC. Justin Gaethje er kendt for at være den absolut mest voldelige mand i UFC, som samtidig har nogle af de hårdeste og bedste leg kicks i gamet.
en ting, som Max Holloway har rigtig svært ved. Vi så i hans kampe mod Alexander Volkanovski om featherweight-titlen, at han i flere opgørende ikke rigtig formåede at tjekke de her leg kicks, så hans ben blev sådan set bare spist op af Alexander Volkanovski, som er en markant mindre mand end Justin Gaethje, og som også kæmper en vægtklasse under Justin Gaethje. Max, han skal have styr på det her. Har han fået styr på det? Det tvivler jeg på. Og lader du benene stikke frem sådan der og blive hakket af Justin Gaethje, så kan det altså godt blive en rigtig kort aften. Og vi skal altså igennem 5x5 minutter. Kan Max holde til det? Jeg håber det. Jeg synes begge kæmper er super fede, men jeg bliver nødt til at gå med Justin Gaethje, da han er den naturligt større mand, og vi har set Max Holloway kæmpe imod en lightweight før, og det gik bestemt ikke hans vej, da han var inden at kæmpe mod Dustin Poirier i sin tid. Vi går med Justin Gaethje. Aftens co-main event og anden titelkamp står imellem to kvinder i strawweight-divisionen. Den første kinesiske champ nogensinde, Zhang Weili, skal forsvare sin titel imod sin landskvinde, Yan Xiaonan. Weili er en fremragende kæmper, og hun har flere gange vist, at hun har alt, hvad det kræver. Hun har god grappling, hun har god stående, hun har power i hænderne og er altid i god form. Jeg ser, at det bliver rigtig svært for hendes landskvinde Xiaonan at kunne fravriste Weili den her titel, så vi bliver nødt til at gå med den forsvarende champ. Zhang Weili vinder. Sidst men ikke mindst skal vi selvfølgelig tale om det store main event, som står i light heavyweight divisionen imellem Alex Poatan Pereira og Jamal Hill, den tidligere light heavyweight champ. Titelkamp, Alex Poatan Pereira må være en af de absolut mest veldekorerede kampsportsatleter nogensinde. Inden han kom til UFC, der havde han middleweight titlen i Glory Kickboxing og light heavyweight titlen i Glory Kickboxing. Siden har han altså haft kun 10 MMA-kampe, og inden for de 10 MMA-kampe, der har han altså vundet 2 bælter i UFC. Han er tidligere middleweight champ, hvor han slog Israel Adesanya, gjorde han også i kickboxing. Og nu er han altså også light heavyweight champ, som han vandt over Jiří Procházka her sidste år. Jamal Hill er den første Dana White Contender Series alumne, som har vundet en titel i UFC. Vi er oppe på 2 nu. Sugar Sean O'Malley er nummer 2. Jamal Hill, rigtig dygtig kæmper. Har dog været ude i et lille års tid med en overrevet akillessene. Jeg tror, at det er for tidligt, at han kommer tilbage. Nu er jeg ikke læge, men som jeg forstår det, så tager det i hvert fald et lille års tid, før at akillessenen rigtig hæfter sig fast til knoglerne og musklerne og alt det der igen. Så jeg er bange for, at han ikke rigtig kan generere den kraft, som han er så kendt for, ved ligesom at plante sin fodsål og virkelig dreje. Jeg er bange for, at det er sådan noget, der kan rive hans akillessene over igen. Og når man skal ind imod en kæmper som Alex Pereira, der udover at være en fuldstændig fremragende kickboxer, også kendt for både at have et af de bedste venstre hooks i hele gamet, men også leg kicks, så bliver jeg nervøs på Jamal Hills vegne. Derfor så går vi med Alex Pereira. Han vinder på knockout, og du hørte det her først.